Det siges, at studerende får den uddannelse, de fortjener. Så her hvad jeg mener, MSP fortjener. For the month of February as a whole, there's a good deal of very cold weather on offer, a fair bit of snow as well, especially in the south. Although with a bit of luck, I think we're going to see rather more settled. En ung mand, der ikke er bange for at kigge dem i øjnene. Og fortælle jer, hvad han tror på. Jeg tror på at kunne gøre en forskel. Ja, der forstod jeg ikke skid af, hvad du sagde. Jeg tror på at sætte MSP som min første prioritet. Can it go? Hold nu fast. Ej, hvor lækkert. Jeg tror på at MSP vil åbne døre for mig. Er det låst? Nej. Super. Og jeg er villig til at gøre alt, hvad der skal til for at komme ind. Vi skal drikke tequila. Jeg er en ydmyg mand, og jeg glemmer aldrig, hvor jeg startede. Jeg tror på at pege folk i den rigtige retning. What's that? Yeah, I don't know, that's a new piece of bird maybe? I love this sausage. It's so good. Men i enden skal vi alle være frie til at kunne træffe vores egne beslutninger. Det siges, at studerende får den uddannelse, de fortjener. Jeg mener, at MSP fortjener Patrick Lang. Oh, ja. Og i dit hjerte ved du, jeg har ret.